I forskriften f af x lige med ax plus b, så angiver hældningskoefficienten a, hvor meget y-værdien ændres, når x-værdien vokser med 1. Det er det, vi tidligere har set grafisk, at når man går 1 ud, så går man a-enheder op eller ned, til man møder grafen. Noget af det svære i det her bevis, det er at indsætte den her lidt underlige størrelse i funktionen. Så jeg vil lige starte et andet sted ganske kort. Når man har det her funktionsudtryk f af x lige med ax plus b, så kan vi tage et lille eksempel, hvor vi indsætter 3 på x's plads. Det skriver og udtaler man f af 3. Og hvordan regner man så det ud? Jo, vi får ikke noget tal ud af det, fordi vi har bare nogle konstanter og variable herop. Men x'et her, det skal altså erstattes med et 3-tal, og det er faktisk bare det, vi gør. Så der kommer til at stå a gange, ikke x nu, men 3 plus b. Punktum, der er ikke mere at gøre. Det er f af 3. I beviset for sætningen, der indsætter vi x plus 1 i stedet for x. Og det er jo fordi, vi skal undersøge med f, hvad der sker, når x vokser med 1. Og at vokse med 1, det er jo bare at lægge 1 til. Så det er jo derfor, vi lægger 1 til her. Og det næste, vi gør, er så, at vi indsætter i funktionsudtrykket og ser, hvad det giver. Det viser sig, at det ikke er så let at se, så derfor skal man lige en række udregninger igennem, før det måske bliver lidt tydeligere, hvad der sker. Først indsætter vi x plus 1, og ligesom vi gjorde herover, så skriver vi bare højresiden op med det, der nu bliver sat ind. Så vi skriver a, og ikke længere gange 3, men nu gange det, vi satte ind i stedet for, nemlig x plus 1. Og så plus b. Det kan vi regne på ved at gange a ind i den her parentes. Der står jo et skjult gangetegn. Så det bliver a gange x plus a gange 1. Og det er det, vi har skrevet op her. B'et følger bare med. A gange 1, det skriver vi jo bare som a. Og det er det, som næste linje her viser. Så bytter vi rundt på a og b. I kan se, først stod der a plus b, nu står der b plus a. Det betyder ingenting. Lige så vel som 2 plus 1 er det samme som 1 plus 2. Men når vi har det sådan her organiseret, så kan vi se, at det, som jeg har streget under her, ax plus b, det var jo rent faktisk det, som vi heroppe bare satte lige med f af x. Og det har vi så erstattet det med her. Fordi vi kigger jo kun på funktioner, hvor ax plus b er lige med f af x. Så jeg kan roligt erstatte de her to led med f af x. Når vi altså lægger 1 til x-værdien inde i funktionsudtrykket, så får vi funktionsværdien, inden vi lægger 1 til, plus tallet a. Vi kan altså se, at funktionsværdien taget i et tal, der er 1 større end før, det bliver lige med den gamle funktionsværdi plus tallet a. Og det var faktisk det, vi skulle vise. At når vi lagde 1 til vores x-værdi og tog funktionsværdien af det, så blev den a større. Eller mindre, hvis a er et negativt tal. Hvis jeg har grafen for en funktion f her, så kan jeg altså stille mig et tilfældigt sted på grafen, for eksempel her. Og lad os sige, det er vores x-værdi. Og så er f af x, det er vores y-værdi. Når jeg så lægger enheden 1 til, så det vil sige, jeg er herude, det er x plus 1. Så er min y-værdi her, det er altså f af x plus 1. Den er faktisk lige med den gamle f af x-værdi, den vi har lige nedenunder, f af x plus tallet a. Og det er jo lige præcis det her med, at når vi går 1 ud, så skulle vi gå a op eller ned til vi møder grafen.